Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Viborg, og jeg vil hermed fortælle min positive historie fra coronatiden. Jeg er uddannet omsorgsklovn og ergoterapeut, og midt i coronatiden, der gik jeg selvstændig. Jeg havde en vision om, at vi sammen skulle få smiletal til at stige. Jeg smittede folk med smil og testede folk positive. Jeg stod ude foran testcentrene og testede folk positive, fordi der skulle være en balance. Fordi alle skulle jo være negative. Så jeg stod ude foran testcentrene og sagde, må jeg ikke lige teste dig? Og så testede jeg dem positive for smil, og fandt ud af, hvor mange smil der var. Forskellige smil, om de kunne montere, om vi kunne sende dem ud i luften ved at sige, bing, whoop, dili, piu. Og så kunne der komme endnu flere smil. Jeg kontaktede skoleklasserne, fordi de sad jo derhjemme under coronatiden. Og så brød jeg ind i undervisningen, og lige pludselig var der en klovn med i deres undervisning. Så i dag, der er der mange børn, der kan huske, at i Viborg, at lige pludselig så var der altså en klovn. Og nogle af dem kendte mig som klovn, og vidste godt, at jeg gav sådan nogle små røde klovnekys. Og det var noget af det, jeg sagde, det var noget af det, jeg savnede allermest. Og så var der en dreng, der sagde, Luni, prøv lige at lukke øjnene. Så lukkede jeg øjnene, og bing, så har de malet sin næse alle sammen. Jeg testede byrådet positiv for smil i Viborg. Jeg stod ude foran vinduerne til folk, der havde corona. Det kunne være små børn, det kunne også være familie. Og jeg kunne sige, der opstod lige en gemmeleg. Jeg lukkede øjnene, og så sagde jeg, kan jeg vide, hvad for et vindue I står ved nu? Eller man kunne spille kryds og bolle igennem vinduerne, tegne på vinduerne. Man kunne også stå og synge og lave alt på afstand. Jeg fandt ud af, at et smil var lige så godt som en kram. Jeg var meget, meget spændt på den første gang, jeg skulle ud og være sammen med folk på afstand. For det skulle jo være med mange flere meters mellemrum. Og jeg er vant til som klovn sådan helt tæt på, og helt den der nærhed og holde i hånd. Så jeg havde simpelthen så mange smilefugle i maven, fordi kunne jeg få den samme kontakt og det samme nærvær. Og det første gang, jeg fandt ud af, at man kunne stå og sende usynlige bolde over til hinanden, og usynlige smil, og stå og danse og spejle hinanden på lang afstand, så fandt jeg ud af, at det kunne give et smil og en dans på afstand, og at man kunne kramme på afstand, gav lige så meget, som når jeg var helt tæt på. Sammen med Radio Viborg havde vi fokus på smil, og der mødte jeg en ældre herre, der fortalte, at han havde faktisk en kammerat, han troede, det var død af bekymringer, og en kone, der var meget bekymret omkring det her med corona. Så vi havde meget fokus på omkring, at det var vigtigt, at smil og nærvær og glæde også kunne komme til at fylde. Fordi hvis man tænker på, at vi gik og var bekymrede hele tiden og var bange, så kan smil og nærvær, eller det at være helt tæt på dem og ægte smil, det kan berolige amygdala. Få os til at slappe af. Hvad har jeg mere lavet? Jeg stod ude i Bilka og testede folk positive for smil den dag, hvor vi måtte smide mundbindene og lave noget sammen med pædagogstuderende også, hvor vi fejrede og talte 1, 2, 3, nu! Og så smed vi alle mundbindene op i luften og fejrede, at smiletallet havde vundet over smittetallet. Jeg samlede ind til Danmarks indsamlingen sammen med mine venner fra Lev, og den måde man gjorde det på, det man sagde, når jeg er klovn, så har jeg jo store fødder, og når jeg bliver glad, så vokser mine fødder. Så ens fod hvor store ens fødder måtte være noget med smiletal, så man kunne donere så store ens fødder de var til Danmarks indsamling. Så vi havde Ulrik Wilbæk, vores borgmester, nede og få målt hans fødder
og så kunne han være med til at donere ind til Danmarks Indsamling. Så den dag i dag, så har smiletallet jo vundet over smittetallet. Og når jeg møder folk på gaden, så siger de, det var dig. Og det er jo den positive historie, man husker derfra, midt i coronatiden. Jeg sidder lige og tænker over, om der var flere ting, som jeg lavede dengang. Jo, vi havde også banko, hvor der var en masse biler, der var samlet. Og så havde man simpelthen banko inde i bilerne, hvor de sad og dyttede, og hvor jeg var med rundt og sige, der var en bil, der dyttede dernede, og en bil, der dyttede dernede. Og så kunne man jo sige, at man havde banko, og så kunne jeg stå og danse til den der dytten. Ja, der var rigtig, rigtig mange positive oplevelser. Selvom at man tænker, at coronatiden var en hård tid og en ensom tid. Jeg fik også en helt anden kontakt til nogle af dem, som jeg plejede at være tæt på ved at have nogle online kontakter med nogle af mine helt nære klovne venner, som der er vant til at møde mig som klovn. En dag blev jeg ringet op, og så fik jeg at vide, at jeg var indstillet som en af hverdagens helte. Og for mig er jeg ikke en helt. Jeg mener, vi har en helt i os alle sammen. Så jeg gjorde smilet til hverdagens helt. Og derved så kom jeg sammen med min lille frimærkefamilie, som vi kalder det dengang. En for hver religion. På 4 millioner frimærker. Og man kan se frimærket der lige herom bagved. Smilet fra Viborg blev en del af det. Så man kan virkelig sige, at smiletallet det vandt over smittetallet. Hej. Kan man må se? Ja.